virkelig et problem der. Intet problem, mand. Og så gør vi sådan her, så gør vi sådan her, og så gør vi sådan her, og så missede vi, fordi jeg tøvede. Hej med alle sammen, velkommen til en bane af bro. Jeg har allerede misset det, tror jeg. Det her, de her baner, ham her plejer at være. Hvordan er det, man gør det her? Hvordan fanden er det, man gør det? Hvordan er det, man smider op af? Jeg har ikke særlig meget tid, så vi kommer til at miste det her. Okay, men vi skal simpelthen bare tage powerblocks og bare smide dem over det hele. Velkommen til. Jeg spiller Thomas, det lød nederen. Jeg spiller Super Mario Maker, og jeg bliver nok lidt irriteret. Jeg kommer nok til at bande, I overlever nok. Hvis du er meget sart og ikke vil høre bandeord, så kan du ikke søge på Super Mario Maker. Altså helt seriøst, hvad laver du på YouTube? Det er sådan, man gør det. Det er ikke sådan, man gør det. Det er det ikke. Det var ikke sådan, det gjorde det. Hvad var det, jeg skulle gøre der, faktisk? Det er det, hvad er bro, hej, bro. Han er min bro. Hvordan er det, jeg gør det her? De er meget start. Nå, vi hopper bare ud. Vi er færdige. Hvordan er det, jeg smider op af? Nå, det er også lige meget. Ja. Jeg prøver bare at tale om andre ting. Jeg prøver at være sådan, hey, ikke vi er alt frustreret. Nå, i hvert fald, lad være med Super Mario Maker, hvis du ikke vil høre folk banden, fordi det er sindssygt frustrerende spil. Hvordan er det, jeg gør det her? Hvad er det, jeg gør lige forkert? Der er et eller andet i min kontrol, hvor jeg tænker... Jeg skal lige... Jeg løber med denne her. Og så smider jeg på... What? Der er et eller andet... Jeg ved ikke, hvorfor min hjerne ikke... Sådan der. Jeg skal bare trykke opad hurtigt. Det er super ikke... Jeg nåede det, mand. Wow. What, det var mærkeligt der. Jeg ved ikke, hvordan jeg klarede den her. Det kommer lige se. Det var bare sådan på refleksen. Hey, det var sådan 6% eller sådan noget, der klarede den her med indvand, ikke? Det var rimelig hardcore. Brew, eller bruh, med virkelig mange hår. Er det ikke? Jo. 19, klarer det. Ja, jeg tror ikke, man klarer det meget hurtigere end det. Det kan du tydeligvis, ikke? Det var sjovt, den der. Nå. Ja, sidste gang, der talte jeg om, hvad jeg spiller for tiden. Faktisk jeg spiller en del, altså det gjorde jeg ikke. Jeg nævnte bare nogle spil, jeg ville komme til at spille. Hardcore Jumps. Nå, den har vi lavet klar, fordi ved I hvorfor? Fordi jeg er fucking pro-gamer. Hvis I var i tvivl, så var det dab. Jeg har totalt meget. I har bare ikke set nogen gøre det ordentligt. Det der var sådan, man gjorde det ordentligt. Hvor mange her? 7%, det lyder godt. Ja, altså, det er sådan, jeg spiller faktisk en del spil. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kom ud på sådan en lidt tåbelig måde. Jeg spiller faktisk en del spil ved siden af. Jeg spiller også det, der hedder... Lige nu, der spiller jeg det, der hedder Outer Wilds. Som er et meget sådan... Mærk dine følelser-agtigt spil. Ej, det er faktisk et virkelig fint spil. Men problemet er bare, at det er meget sådan et... Sådan er det ikke. Det er ikke sådan et spil. Det er meget sådan... Chill spil. Lad os sige på den måde. Hvorfor laver den powerblock der? Den skulle herover. Det var ikke lige nok, hva? Det var ikke lige nok. Kan vi bruge den eller sådan noget? Hvorfor skulle jeg tage den der? Hvad fanden? Nå. Ja, men det er bare ikke et spil, der rigtig egner sig til at spille på kanalen. Det er meget sådan et udforske et område, læs nogle ting. Og det er ikke sådan super meget det, jeg tænker er underholdende for at være... Fuck! For at være helt ærlig. det var super irriterende der. Så jeg skal jo stadig hoppe med den, mand. Hvad fanden? Hvordan gør jeg det? Jeg skal virkelig time det der hop der til sidst. Men det var færre, der havde klaret den sidste bane, jeg spillede. Så jeg mener, what? Hvorfor sagde det på sådan en super dum måde? Jeg kan godt lide, at de her videoer, de får mig virkelig til at hade mig selv nogle gange. Men nogle gange, så er det også bare vigtigt. Jeg føler lidt, jeg har spillet den her bane før! Det har jeg nok ikke. Hey, bruh. Nej, det var fucking dumt, mand. Det var virkelig, virkelig dumt fejl. Det var virkelig dumt fejl. Det var virkelig dumt fejl. Nu vi starter her. Wow, jeg blev helt forvirret. Hold da op, der skal ikke meget til. Skal jeg lige huske kasten? Ja, så jeg spiller det, og så spiller jeg... Jeg spiller stadig Division 2, mand. Det er for sindssygt. Jeg forstår ikke, hvorfor det ikke bare er noget, som folk elsker. For det er fucking crack. Hvad laver jeg? Det er virkelig dumt, det der. Hvorfor bliver jeg ved med at dø her? Det er super nemt. Ish.
At det spil er bare så sjovt. Så jeg er sådan helt sådan, hvad laver I mennesker? Så gør vi det her. Så gør vi sådan her. Så gør vi sådan her. Det er virkelig ingen problem, det her. Intet problem, man. Og så gør vi sådan her. Så gør vi sådan her. Og så gør vi sådan her. Og så missede vi. Fordi jeg tøvede. Sådan er det. Intet problem, man. Intet problem. Falder i døden igen og igen. Kom så, Thomas. Hjælp dig selv, når du klipper videoen. Og med at uploade den, ved lige at komme på nogle fede titler. Såsom spiller Fortnite med abonnenter. Så er det super meget mega. Det er vist det, man kalder clickbait. Og det er ikke det, der fungerer på YouTube. Sådan tag alle sine videoer Fortnite med abonnenter. Det er fint nok. Bare en hel kanal, hvor alle ens videoer, lige meget hvad man spiller, hedder det. Eller Fortnite med seerne. Forresten, når jeg brokker mig over Fortnite, så brokker jeg mig reelt ikke over Fortnite. Jeg vil bare ønske, at jeg kunne lide det. Det er derfor, jeg bruger alle mine videoer på at tale om det. Fuck! Kom nu! Gem den. Gem den. Oh, fuck mig. Gem den. Gem den. Upp. Klarede det! Nå, og det var meget hyggeligt der sidst. Klarede det. Jeg er ikke en slam noob. Det er ikke noget, der hedder. Det lyder forfærdeligt begreb. Slam noob. Det var sådan... Og så var folk også bare... Svinerne an til. Hardcore til... Prøv lige at se, mand. Prøv lige at se, hvor hardcore jeg er. Jeg har taget alle de her øverste. Det har jeg faktisk ikke. Hvad er det for nogen? Jo, jeg har taget de øverste. Rhythm Challenge. Gourmet Race. Rufflet. Hvad? Han har brugt et æ i sit navn. 3%. Åh, nej. Det er sådan en... Rhythm Challenge. Er det fordi... Skal vi huske... Skal man så skrue op for lyden? Jeg blev bare fanget, at det var en Kirby. En Kirby. Jeg tror bare, det hedder Kirby. Ikke? Huh. Okay. Dam, dabba, dabba, dam. Dabba, dabba, dam. Hop. Færd lang. Wow, jeg prøvede faktisk. Okay. Det er Kirby. Ikke? Jo. Men den faldt ikke. Ja, hvorfor hopper man ikke i starten? Fuck! Det kan jeg ikke, der. Ja. Det er svært at trykke på den måde. Hvordan gør jeg det? Hvordan fanden gør jeg det her? Hvordan... Mit finger ligger anderledes, synes jeg. Kan jeg løbe her? Shit, hvordan fanden gør jeg det? Jeg kan ikke løbe på toppen, vel? Jeg vil meget gerne have, at der var en løbeknap på toppen lige nu, kan jeg mærke. Kan jeg løbe sådan her? Okay, sådan her måske. Fuck. Okay, jeg holder på den anderledes lige nu. Jeg holder sådan her, så på løb, og så hopper jeg her. Fordi ellers så skal jeg holde løb ind, og så tryk ned med fingeren. Det kan jeg ikke, kan mærke. Ikke så præcist. Så det er... Okay, vi prøver det igen. Det er æder med mig meget lille fejl i maven her, mand. Det er meget... Vi prøver det igen. Det er noget der... Okay, det er så lille fejl, maven. Altså sådan det... Jeg synes ikke, det... Jeg prøver lige uden at kigge, okay? Det giver mere mening, fordi det hjælper mig ikke det andet. Gør det? Hjælper det mig rent faktisk? Okay... Jeg synes, de er klart, det er okay. Og jeg synes, det er fordi, den føles som, man skal komme tættere på. Den er umulig, hvis man ikke kan sangen. Hold det op. Ej, okay. En sidste gang. Den er rigtig svær, den her mand. Den er rigtig svær, men jeg kan virkelig godt lide den.
Men jeg siger jo heller ikke noget mens. Det er åndssvagt. Ah, fuck. Jeg kan godt lide det her. Jeg kan rigtig godt lide det her, men... ikke særlig godt til en let's play, hvor jeg sidder sådan... Hvad så alle sammen? Vil I se mig være helt stille og spille en man? Switching speed hard. 2%. Nej. 2%. Eder med mig lave procent og 6%. Havde jeg prøvet den? Nej. Simple unreversed speedrun. 6%. Det er noget, eller det er de seneste, vi har prøvet. Ja. Ja, så jeg spiller med... Jeg ved ikke, jeg spiller bare med Mass Division stadig. Og nu begynder vi at komme ind i en tid, hvor det begynder at blive lidt koldere. Det betyder så også, at der kommer spil. Dun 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 dun. Jeg er død. Ba fuck. Okay, vi prøver lige igen. De der baner, der bare starter med sådan, hey, ved du godt, at tiden er ved at løbe ud? Og sådan, ja, det er nederen, hva'? Okay, pilene, har jeg spillet den her før? Den her minder rigtig meget. Der er mange af dem her, der minder meget om hinanden, dem her. Jeg tror, en af de første episoder, der spiller en, der ligner vold meget. Men jeg tænker, kan jeg vide, om det også er folk, der laver sådan... Jeg mister sådan anvisning her. Jeg tror også, der er folk, der laver nye versioner, måske af gamle baner. Fuck det her. Jeg kan slet ikke overskue den der blå stribe, der er der. Sådan. Men jeg tænker, man skal op tidligere. Det skal man ikke. Skal man ikke. Det var da fjollet mig, hva', venner. Og jeg tøvede lidt, så hvis jeg når til banens slutning, så er tiden gået 100. 100. 100. 100. Wow! Det er fint nok. Det er fint nok. Nå, jeg taler om tidligere episode, og jeg sætter en Mindhunter. Hvis jeg har nogen forslag til serier lige nu, så hit me. Altså, ikke slå mig. Det er færdig med at slå. Please don't tease me. Okay. Oop. What? I nåede det! Er I ikke bare stolte af mig? Like den her video, hvis I er stolte af mig. Hej sammen og velkommen til kanalen. Mit navn er Thomas, og hvis I vil like den her video, så er det mega fedt. Kan I ikke lide min speakerstemme? Det er også fint nok. Det er ikke noget problem. I dag vil jeg spille Fortnite. Jeg spiller Fortnite med alle mine venner. Jeg gør ikke grin af en eller anden speciel YouTuber lige nu, bare så I er klar over det. Jeg kan nok bare grine af mig selv. Lad os se her. Prøv det en gang til. Okay. Min kæreste kommer hjem. Nu kan jeg ikke skabe mig helt så meget. Nu bliver jeg meget seriøs. Ej, det gør jeg ikke. Vi prøver videre. Hej, Birgitte. Der stod think fast, gør du ikke? Hey, mønter. Jeg kan høre, hun er her. Yo. Hej, det regner. Hej. Nå, er du helt fed? Jeg var blevet. Jeg blev også ramt. Og nu døde jeg i spillet. Det er din skyld. Jeg har drukket så meget kaffe. Nå, men... Jeps. I kan ikke høre samtalen. Min kæreste, hun er også blevet ramt af regnvejr. Oh, shit. Okay, så det er sådan noget her. Think fast. Okay, det er bare en hel masse små udfordringer. Oh, fuck. Eller hvad? Så det er en hel masse super korte scenarier, det her. Man kan næsten kalde det et mystery room, det kan man ikke. Okay, så... Man kan ikke gøre noget nemmere her, vel? Sådan bounce rundt. Og så var det her, det var bare... Shit. Og så den her var bare løb til venstre. Med det samme. Okay, hvad er så den næste? Nu er jeg faktisk lidt spændt. Jeg er lidt bændt. Okay, fair nok. Det er meget simpelt. Okay, og den næste? Nedad. Sådan der. Og den næste? Please give mig en... Okay, fair nok. Det kan jeg godt lide, det her. Please give mig et checkpoint, mand. Oh. Shit, mand. Åh, oh, fedt. Nej, hvad? Jeg sidder fast. Hvorfor sidder jeg fast? Det var da mærkeligt. Det er da en fejl, er det ikke? Hvorfor sidder jeg fast her? Huh? Skulle jeg have været hurtig til at komme igennem, eller hvad? Og det var underligt. Start over. Og det var underligt. Det var... Hvorfor det bare gik i læ med det samme? Jeg tror, at det er meningen, jeg lander på den. Oh, shit. Og så kan jeg hoppe sådan her. Det kan jeg ikke. Jeg tror, det er meningen, jeg bare trykker til venstre med det samme. Okay, nu skal jeg begynde. Nu er det sådan noget huskespil her.
Nu med alle kender huskespil. Det gør jeg ikke. Fuck. Okay, og så det her var ned ad bakke, ikke? Nope, det var det ikke. Det næste er ned ad bakke. Den der med de der, ikke? Ja, okay, man når lige at se lidt. Og så det her var bare ned og så til... Nej, det var den her. Selvfølgelig var det det. Jeg kan rigtig godt lide det her lige nu. Og så falder mig bare ned. Så er det bare ned. Opad. Jeg skulle... Skal jeg ud af den først? Shit. Hvordan gør jeg det? Kan jeg komme ud af den på en anden måde? Sådan kan jeg trykke... Trigger? Eller et eller andet? Det er ikke sådan super godt. Det kræver mere koordination end... Intet. Og her, det var det her. Okay. For satan. De her videoer. Okay, fair nok. Den der, den er næsten med form hver gang. Og det er så båndet. Og så er det ned ad bakke. Den er sådan ret nem, fordi man når at se det. Så det her, det var... Opad. Og så efter her, så kommer... Så jeg skal... Hen. Og hvad så nu? Okay, det er endda rummet. Det krævede egentlig ikke så meget, det her. Oh shit, det kræver det her. Det... Please give mig en checkpoint, mand. Oh shit. Klaret? Det var fed bane. Oh nej. Nå, jeg troede, jeg blev ramt i istapperne. Fedt, det var nice. Ved I hvad, det var en god måde at slutte. Nå, forløber for nu. Hvis I vil have mere Mario Maker, så endelig skriv det i kommentarerne og like videoen. Det vil være en kæmpe hjælp for mig, så ved jeg, om I vil have mere af det her. Fordi jeg kan sagtens blive ved med at lave mere. Men indtil da, så tager jeg lige en lille pause i hvert fald, tror jeg. For Mario Maker, fordi jeg også skal til at optage nogle andre spil. Men igen, hvis I vil have mere, så kan jeg nok godt finde tid til det. Så I ved. Engage på videoen. Giv mig engagement. Giv mig jeres engagement. Nej, det lød... Lad være. Det skulle nok ikke have gjort. Vi ses alle sammen. Satan. Det er hvad kaffe gør ved mig. Det er helt forfærdeligt. Vi ses alle sammen. Og have det rigtig godt. Og tak fordi I gider kigge med. Ej. Satan.